have lagt det her gulv, Bent. Ja. Viking fyrtræsgulv. Det er jo et flot gulv, det her. Ja, det er ganske pænt. Jeg kan se, at du har allerede startet med at lægge underlaget ud. Både dampspærre, og så har vi grønne membran til at tage de der små ujævnheder, der måtte være. Vi vil jo gerne have lagt den på langt i rummet. Ja, så passer det også med, når vi ender over ved døren, så kan man se det her flotte gulv. Ja, det er meget godt. Jo. Skal vi starte deroppe? Så skal vi starte op med at stumpe den her Vi får dagstrap. lige lægge en apparat ud, så ser vi lige, hvordan det går op. Sammen i den her. Ja, Jeg holder den her. Jeg sidder på den. Men det går da meget godt, Bent. Ja, det er forholdsvis hurtigt at lægge sådan noget gulv der, når det er klikgulv. Og det er lige først på bræden, vi skal have skåret til. Og nu kan man så begynde at bruge stumperne. Ja, lige nøjagtigt. Så er lavskæringerne der. Ja. Du vil have et helt? Ja, vi starter bare med et helt, så kører vi for et løb, Yes. som det nu kommer til at passe. Skal vi have lidt fluer der? Ja. Ej. Hold nu. Hold da op. Ej, det er helt vildt. Og et gulv. Et rigtigt gulv. Helt vildt godt.